Velkommen til Roses Blog. Jeg sagde jo tidligere, at man skal spise 6 æbler om dagen. Og hvis I skal spise 6 æbler om dagen, så er det vigtigt at få det rigtige æble. Så jeg har taget 2 æbler med for at vise jer, hvad for et æble, der er godt. Og det kan man udenbart ikke se, men man kan faktisk finde ud af det. Det du sådan kan mærke, du kan mærke, om det er blødt. Og hvis det er blødt, så er det skidt. Det må godt være sådan lidt hård, hvor den knæser lidt. Det kan folk godt lide, når det knæser i munden. Det er videnskabeligt bevist. Så jeg prøver lidt til at bide den her, så finder vi lidt ud af det. Nej, det var ikke godt her. Og meget, meget blød i det. Må jeg se. Så her. Jeg er meget let presset ned. Altså, se, jeg kan nemt presse min hånd ind. Sådan der, det er jo ikke så smart. Det her æble, vi tager lige den her ud for at gøre os lidt. Vi er lidt fine i dag i det. Vi rydder op efter os. Man plejer bare at smide med tingene, men det gør vi ikke i dag. Det her æble her. Nu må vi se. Kan du høre det? Det var virkelig, virkelig godt det her. Men det knæser. Det er meget, meget sværere for mig at få fingeren ind nu. Hvis jeg virkelig presser til, kan jeg selvfølgelig godt. Men det her æble, du kan mærke det sådan. Tak for i dag. Det var rigtig dejligt lige at hjælpe lidt på vej. Har du sidste visdomsord? Nej!